Jeg kører aldrig mere end 60, og jeg overhaler aldrig uden at spørge. Bruger aldrig min aircondition. Nej. Jeg dobbelttjekker altid selen, før jeg sætter mig ind i bilen. Og jeg har aldrig tændt for varmen, og selvom vinteren er hård, kan mærke vinden suser, og jeg kan ikke mærke noget, for jeg kører ikke mere end 60. Du tror ikke dine egne øjne. Jeg tager svinget i 5. gear, tjekker lufttryk i min dæk. Miljøsvin, hold dig væk. Jeg kører cirka 40 kilometer på literen. Ja, jeg gør sgu så. Har trykket 140 gennem en af mig, du spørger. Så er du en af dem, der skulle have kørt i går. Morsi Simmons in the mix. Men nogle gange så